Det er guldrummet, som det er kaldt. Med guldpuder og guldspejle og sådan noget. Leopard. Leopard, ja. Ja, det har I lært. Det har I mindst det. I har samme princip her, hvor I har vinduer, man kan kigge ind af. Og så hernede, der har du glødehåelsen. Prøv bare på den. Prøv bare på væggen, så får du se, hvordan den virker. Det går ikke ondt. Normalt, når du ser sådan der, så er det fordi, at når man er herinde, at pigen synes, det er fantastisk. Det er egentlig ikke det. Ja, vi er rigtige. Ja, ja. Det her bruger vi ikke fake. Det betyder, at det står forkert. De står inde og kigger nu. De ved jo ikke, hvem vi er. De ved jo ikke, om vi to skal lege, vel? Men det tager vi senere. Okay.